Så er vi kommet op på hotel, hvor vi skal sove. Hvad hedder det? En nat engang, når det hele er over. Det bliver rigtig hyggeligt. Men hvad hedder det? Ja, jeg vender tilbage. Vi skal lige skynde os nu, inden vi skal ned, da vi skal skifte tøj og sådan noget. Så jeg kan lige hurtigt vise, hvad jeg har fået tøj, jeg skal have på. Jeg skal have det her på. Der er både jakke og bukser og slipper. Så det bliver rigtig flot. Hvad hedder det? Hej, Jan. Hej. Hvad hedder det? Hvad er det, I nomineret i? Vi er desværre ikke nomineret noget i år. Det må I sgu da heller aldrig. Hvorfor tror du ikke det? Man skal gerne lave gode videoer jo, for at blive nomineret. Jamen, det synes jeg da også, vi gør. Ja, ikke? Ja. Men det ved jeg ikke, hvad vi er, der laver så meget for folk. Nå, men ellers så er der rigtig mange andre mennesker, hvad hedder det, der er mødt op. Så nogen som ham der, Hamza, er det over og alt muligt. Jeg tror faktisk, han er den eneste sort, der er her. Hvorfor har du sådan en flot slips på? Okay. Okay, sorry. Så venter jeg egentlig bare på, at jeg har filmet. Så venter jeg bare på, at Christian han kommer lige om lidt. Selvom at jeg nok vinder over ham i dag også. det tror jeg ikke, du gør, Kasper. Jeg vinder det hele. Du gør det godt, men jeg tror ikke, du vinder. Jeg vinder det hele. Okay, så siger vi det. Armin siger, at jeg vinder det hele. Ja. Kasper vinder det hele. Ja. I hørte det fra Armin. Bare glæde jer. Bare vent og se. Bare vent og se. Hvem er det, du taler med? Hvem er det, du taler med? Christian. Er det dig, der er Christian? Kasper. Hvor er dit hår henne? Kasper. Hvor er dit hår, Christian? Christian, dit hår væk! Er det ikke helt let? Vejer du ikke meget mindre nu? Du ligner bare en lille dreng nu, en lille konfirmand. Nå, så går jeg ovenpå. Oh my god, Gustav. Wow. Hvad så, Kasper? Kasper, du skal ikke spise det hele, hvad? Kasper, du skal bare ikke spise det hele. Jeg troede ikke, du kom, B.J. Nej, det gjorde jeg alligevel. Så kom du alligevel. Hvorfor fanden kommer du? Det er min pris, mand. Det er min pris, hvis du vinder. Jeg beholder den. Ja. Godt. Nu sidder Brian der. Brian, han sidder der. What is he gonna do if he just... Brian, han sidder deroppe, hvad han gør. Han sidder deroppe, hvad han gør. Brian, med bare min bror og sådan noget. Brian! Hej! Sorry. B.J. han sidder også lige her. Det er alt for shiny til mig. Helt alene. Han sidder helt for sig selv, B.J. Har du ikke nogen venner, eller hvad, Jens? Har du ikke nogen venner, Jens, eller hvad? Han så større dit. Du ligner lort. Ah, okay, undskyld. Ja, undskyld. Så skal vi også lige bede ting, for vi skal være sammen et stykke tid. Vi skal lige bede om en lille hyggeting, bare for at finde ud af, hvor frisk vi er. Vi kan. Svømmer i fra med hav, men det er bare ild. Vi er nået alt for langt til at fare vild. Så kom ind i min crib. If vi ser dig. Ding, ding. Ja, Brian, du vandt heller ikke noget, hva'? Vi er sgu ikke gode nok, Kasper. Nej. Altså, jeg synes, du skulle have vundet sangen, i hvert fald. Minimum sangen. Tusind tak. Jeg synes så, du skulle have vundet årets... Gamer? Nej, Var det kun dem, jeg var med i, jo. Var det eneste, du var nomineret i? Du var kun nomineret i to ting. Det var du også, var det ikke? Vi vinder næste år, Brian. Ja, vi prøver, der kommer en serie på Kaspers kanal. Den vinder vi. Og hvis vi ikke vinder den i går... Så lukker vi vores kanaler. Ja, vi lukker. Og Kasper lukker sin. Jeg lukker ikke min. Brian lukker sin, hvis vi ikke vinder næste år. Det gør jeg ikke. Hvorfor gør du det der? Nej, det ved jeg ikke. Det er bare for at lave sådan en kugle over. Nå. Gider fucking ikke det der afterfest eller noget med nogle af de andre, men jeg er ligeglad. Hej.
Jeg er ligeglad. Jeg er fuldstændig ligeglad. Jeg giver kraftedeme ikke det lort der, man kraftedeme nomineret til to ting, og så vinder man ikke en skid, mand. Man vinder ikke engang over syvtur, man ikke er nomineret til eller noget. Jeg er kraftedeme så gal lige nu. Nu går jeg kraftedeme bare ned og tager det. Jeg er ligeglad med noget hotel eller noget. Nu tager jeg bare tog hjem, og så jeg er så fucking gal, mand. Jeg gider ikke det her fucking pis, mand. Kraftedeme utroligt, mand. Så kraftedeme bruger alle mine kræfter, og jeg ved ikke hvad, mand. Hvor er muligt lort, og så bliver man kraftedeme ikke engang ved. Der er ikke en fucking ski, mand. Altså, jeg går kraftedeme bare ned. Jeg hænger mig selv eller sådan noget nu. Jeg giver et mere. Jeg giver fandme lidt mere. Men tak fordi I så med, og så stem på mig til næste år for helvede, så jeg kan vinde noget, mand. Hej.